Hej Pelle. Hej David. Det der man love der, det er jeg ikke lige i dag. Okay, men nu står vi lidt tæt lige pludselig. Hej med jer. Der er fodbold snart. Jeg glæder mig simpelthen så meget. Jeg glæder mig så meget. 7-9-13, at jeg har tænkt, at jeg garanteret bliver syg. Og jeg skal være rigtig syg, for ikke at tage bange på søndag. Men jeg har virkelig tænkt, at det går galt det her. Jamen, kender du ikke det? Man glæder sig så meget, så man tænker, at det kan simpelthen... Det er lidt ligesom det der, når man skal et eller andet, og så ligger man hele natten og kan ikke falde i søvn, fordi man skal op tidligt, og så falder man i søvn en halv time før, og så ringer ens vækkeur. Ja, præcis. Yes. Det er juleaften for voksne mennesker, det her. Ja. Og derfor så havde vi faktisk tænkt, at vi ville snakke en hel masse om det her, og det gør vi så, men ikke lige nu. Det gør vi på søndag. Ja. Vi sætter os ind i presserummet, vi sniger os ind af en bagindgang og kommer alt for tidligt, sådan som vi cirka 2,5 timer før kampstart sender lidt derindefra. Vi får besøg af vores ven Gisle fra Ekstrabladet, og vi har skrevet nogle punkter ned, som vi vil vende. Jeg tror også, vi vil prøve at trykke Torkild eller Jes på maven og se, om vi kan få en eller anden indikation af, hvordan de stiller op. Det skulle så være fordi, at der var nogle skader eller noget, og derfor så, fordi den hemmelige holdopstilling, den får vi jo ikke ud af dem. Nej, men vi prøver selvfølgelig lige at sondere terrænet. Og se, om vi kan snuse et eller andet snuse op. Et eller andet. Men det vi kommer til at snakke om, det er lidt noget transfer, så selvfølgelig op til kampen kommer vi også til at vinde. Og det kommer til at være live, og det betyder, at alt kan gå galt, men alt kan også gå godt. Og blandt andet så er I jo velkomne til at følge med og sende os nogle spørgsmål, så vil vi se om... Der er nogle af dem, der er så kvikke, at vi synes, at det er noget, vi gider at vende. Ej. Jeg tror, det bliver Dejan, der kommer til at stå og følge skærmen, så det er ham, der bestemmer. Så hvis I skal have et spørgsmål igennem, så fedt lige lidt for ham og hans gode billeder. Og så tror jeg, jeg vil lægge maksimal pres på os nu ved at sige, at det bliver simpelthen premieren på det længe ventede Guldometer. Yeah! Hvor vi hver uge fra nu af, efter vi og Midtjylland har spillet, vil give vores bud på, hvordan nålen står i forhold til at tage guldet hjem. Og sidst vi talte om det, der synes vi jo, den lå på sådan noget, var vi oppe i sådan noget 95. Det var også en fredag, ligesom i dag, hvor nu skinner solen endda. Altså, jeg synes stadigvæk, nu har vi lige så kigget på kampprogrammet, de 6 kampe, vi har tilbage i grundspillet. Det er 6 sejre. Der er ikke noget at komme efter der, så coaster vi den derfra. Men, hvis jeg ikke troede, at vi tog det guld hjem, så ville jeg heller ikke være i så forrygende godt humør omkring, at vi skal til fodbold om 2 dage og et eller andet antal timer, ja. Pelle, vi har jo faktisk i ugens løb leveret en lille gave til alle vores fantastiske følgere og læsere osv., fordi nu kan du både støtte tilblivelsen af Copenhagen Sundays og få noget lækkert gear at gå i. Ja. Fordi vi har lanceret nogle teaser, nogle hoodies, som man kan købe på copenhagensundays.dk/shop. Eller på vores Facebook. Vi lover, at der vil være en masse links rundt omkring. Så hvis du kan lide det, vi laver, og trænger til en ny hoodie eller t-shirt, det så... Gør du. Jeg kan bare sige, at jeg har været hjemme og gennemgå din garderobe. Du trænger til en ny hoodie. Det, ja. Det er 100p. Yes. Det var en lille opfordring. Ja, så har vi lige lagt en lille, hvad hedder det, klumme op, som Lille Lars har skrevet. For jer, der ikke kender ham, så er han... DJ og har været det i mange år på den københavnske scene. Cooligan og har været i Parken i fast plads i mere end 20 år. Han har skrevet lidt om hans rejse med FCK. Den er ret spændende, så det synes jeg, I skal gå ind og læse. Jeg synes faktisk, det er et rigtig fint billede af det, som jeg selv har tænkt på gennem årene. Nu er vi faktisk fra, at vi var jo nogle små knægte for 25 år siden. Vi har jo levet længere tid med FCK nu end uden. Jeg har i hvert fald. Og vi har også været i den situation, at vi var yngre, på samme alder som spillerne, og nu er vi jo meget ældre. Ja. Altså, men det er stadig den samme fascination og lidt sådan fanboy. Der er heldigvis nogle få spillere gennem tiden, der er ældre end os, men det er ikke mange. Der var jo en, der blev 60 for nylig. Det synes jeg var ret imponerende, og jeg var undladet at begynde at tænke over, hvem det var. Men det var en keeper. Det var anden keeperen fra første hold, tror jeg. Anyways, det skriver Smølle. Og noget andet, der er sjovt med den historie, det er, at den lidt følger. Altså, min kone læste og sagde, er det dig, der har skrevet det her? Altså, det var sådan lidt, der var mange af de der ting, som Lars skriver om, der lige så godt kunne have været mig. Så, så alene derfor skal I læse den. Ej, det er en god... Og den der flok, som vi jo har været en stor del af i mange år, dem tror jeg godt, at jeg tør love, at dem kommer vi til at lave et eller andet mere om. Fordi der er så sindssygt mange gode historier i det der, og dem vil jeg ikke begynde på nu, fordi så bliver det her alt for langt.
Der er simpelthen en lang weekend foran os, og så er der fodbold. Det er jo fuldstændig fantastisk. Ja. Ha' en forrygende weekend. Vi ses i parken. Tjek klummen. Tjek vores optakt 15.30 på søndag. Vi ses i parken, og fortsat. Fortsat.